Først vil jeg starte med at fortælle lidt om fordøjelsessystemet. Føden indtages i munden, hvor den mekaniske nedbrydning af maden sker. Det er musklerne i munden, der bearbejder maden i første omgang. Derefter ryger maden ned gennem spiserøret, hvor bevægelser får maden transporteret til mavesækken. Her æltes madens dele sammen med mavesaften ved hjælp af muskelbevægelser i mavesækken. Nu begynder den kemiske nedbrydning. Efter det er maden blevet til en slags tyk masse, der så bliver lukket ud i starten af tyndtarmen, også kaldet 12-fingertarmen. Nu fortsætter den kemiske nedbrydning i form af, at 12-fingertarmen nedbryder næringsstofferne ved hjælp af enzymer, både fra bugspytkirtlen, men også fra selve tarmen. Specielle celler i tarmen vil også medvirke til nedbrydelsen, og leveren tilfører gallesalte gennem galleblæren. Efter dette er alle næringsstofferne nedbrudt til deres bestanddele, og kan så fortsætte ned i den øvrige del af tyndtarmen, som ender ud i tyktarmen. Efter det føres massen videre til tyktarmen, hvor forskellige bakterier medvirker til at nedbryde en del af fibrene i maden, og til sidst munder det ud i endetarmen. Så vil jeg fortælle lidt om kulhydrater. Kulhydrater er et stof, der kommer fra den føde, vi indtager. Kulhydraterne indtages gennem munden og nedbrydes til mindre stykker ved tykning samt opløses ved vand i munden. Nedbrydningen fortsætter dernæst i mavesækken og til sidst i 12-fingertarmen. Tykningen i munden nedbryder fødevaren fra store madstykker til små. Når stivelsesmolekylerne i kulhydraterne så kommer i kontakt med amylase, som er et enzym, vil stivelsen nedbrydes til maltosemolekyler. Længere nede vil det så komme i kontakt med maltase i tarmen, og endeligt nedbrydes maltosen til glukosemolekyler. Her kan vi se blodets kredsløb. De helt mørkerøde baner viser venerne, som er de blodårer, der fører blodet til hjertet. De mere orangefarvede baner viser arterierne. Det er de blodårer, der fører blodet fra hjertet. Her ser vi så den største vene, kaldet hulvenen. Og her ved siden af ser vi aorta, som er den største arterie, som går fra venstre hjertekammer med iltet blod til hele kroppen. Det er også derfor, hjertekammer har tykkere vægge, fordi de skal sørge for blod til hele kroppen i alle retninger og kræver derfor større tryk, hvorimod det højre hjertekammer kun skal pumpe afiltet blod til lungerne og kræver derfor ikke så stort et tryk. Hulvenen går ind i højre hjertekammer med afiltet blod, og dernæst går en lungearterie fra højre hjertekammer med afiltet blod op til lungerne for at hente blod. Der går så igen en lungevene der fra lungerne ned til venstre hjertekammer med iltet blod til hjertet. Aorta sørger så for at pumpe det ud til blodet, eller det iltede blod ud til hele kroppen. Vi er forsynet med 2 lunger, der hver er forbundet med en bronkie. Bronkierne leder ud til en masse små bronchioler, hvor der sidder nogle druelignende klaser kaldet alveoler. Alveolerne er omgivet af kapillærnet bestående af små blodårer. Inden i alveolesækkene er der ilt. Dette ilt føres ved hjælp af diffusion ud i blodbanerne og optages af de røde blodlegemer. Her har vi så en blodåre. Blodet det afgiver næring til cellerne i form af glukose fra kulhydraterne, og de røde blodlegemer frigiver så ilt til cellerne ved hjælp af diffusion. På samme måde frigives der også CO2 til blodet fra cellerne. Her ser vi så inde i den enkelte celle. Cellen har nu optaget glukose og ilt fra blodet, som den har brug for, så den nu kan skabe energi via respiration. Respiration er en kemisk omdannelse, der sker i mitokondrierne.
der er en slags kraftværker i cellerne. Omdannelsen resulterer i at frigive CO2, H2O og vigtigst af alt ATP, som altså er energi. Her har vi noget om motion. Når vi dyrker motion, forstærkes og forstørres musklerne. Det sker også for hjertet, da det derved vil kunne pumpe mere blod ud per hjerteslag. Når man dyrker motion, skal man hurtigt kunne få ilt rundt i kroppen, og ilten transporteres jo via blodet. Det er derfor, det er nemmere at dyrke motion, hvis man har et stærkt hjerte. Motion fremmer blodets evne til at transportere ilt, fordi mængden af røde blodlegemer øges. Samtidig styrker motion også lungerne, som forbedrer ens iltoptagelse.